Vigis, hvem er kan jeg bedst lide, Pop eller Tactical? Hvem er Tactical? Hvem er bedst af jer, drenge? Nej. Er det Max? Ja, eller... Holy shit, Vigis! Det vil jeg ikke se. Ikke tale sådan der, okay? Kævede Luxe i går. Om jeg kævede Luxe? Ja, eller kævede han der, ja. Ej, jeg spiller rimelig tisse der. Max, vi markerer pladsen. Hvorfor lander du derop? Er du fuld bot eller hvad, Max? Bot. Var det ikke også... Åh, det er to botter. Er det to botter? Kom så, Max. Du kan godt få ham den anden også. Nå, nå! Fuldt tryhard, Max. Har du bandager? Ja. 1000 km væk fra os, men altså. Vil du have den her? 1 million. Jeg ser et medkit. Max, du er 1 million km væk fra os, så det bliver rimelig svært. What? Kasper, jeg har en... vi skal bare have nogle mats. Armaid. Du råd. Rul lige med den der sang. Nå, har du Weaver Pick X, Max? Hvem har du fået den af? Nej. Ja, det er rigtigt. Flex. Nå, Max, fuld tryhard, hva' Max? De kørte quad på Astrid, sydøst. De kørte, de går nu. Ej, så hvordan kan jeg tage så meget forhold? Nej, der er også en dernede. Jeg læser. Ja. Der er også en nede ved Lutlægge. Ej, han kigger. Han kigger. De kaster granater, pas på. Fuld bot. Det var dem, der kastede. Den her. På mig. Ja, der er fly. Hvor jeg tisse til det her spil. De har kastet en fuld bot. Nice. Ja, men det der, det var ikke kønssygende af mig. Der er også nogle bagfra, tror jeg. Jeg er bagfra over for tidligt. Åh, de læser også lige mig. Åh, jeg er low. Jeg er 54. En om 86. Hit 20 igen. En ikke mere sjøl. De står. Jeg har lige til at vide. Ja. Jeg har 9 til min. De kommer, de kommer. En hittede 29. Men han har også hittet mig for. Blokket. Nej. De er til kvart. Kom. Ellers har jeg også lidt. Nice, boys. Op fra. Jeg kan det. Jeg slår den der. Der er også en ned på jorden.
to drenge. Der kommer flere op på bjerget. Nok 3. Den sidste kommer mig. Fik dem. Nice. Max, jeg kan ikke nå dig. Ej, jeg har ikke noget shield. Jeg håber ikke de fire de sidste. Jeg forstår ikke hvorfor man kan sidde 5. Hvis du spiller 50, eller hvis der er nogen der er i control på. Ja, rekordet er det. Jeg slår sådan en. Bare gå op i portefors. Og et flow, så du skal lige... Det er ude i stormen. Ej, hvor er han bot? Ja, det er deroppe. De er inde i huset. Fuck mig, drenge. Prøv lige at se, hvor meget de spammer. Ej, drenge. Jeg tror, den er tabt. De har to APG. Hvad skal du gøre? Faktisk, du har den. Og de har kort måske. Nej, de har kun to, dem der. Nej, de er ikke fem. De kan. Det kan. Den ene er stående. Nej, det hedder, men nemlig fire. Det er tre, og så er der en. Så også bygge i siden, så vi ikke bliver sådan. Jeg så ringe til at snipe lige nu, drenge. Ej, fire. Ej, så blev jeg lovet det der, mand. Altså, de er sådan nogle spam nu, hvis de der. Nej. Når du får... Der, til venstre. De... Nej. Pas på bag dig. Det går lige tilbage. Nej, der er to. Nej, jeg tror. Hvis du ikke havde grabber, så tror jeg, du ville have været død. Og de er ikke sammen. Lol. Du vinder den. Nemt. Så vinder du den. Titlen værd. Kan vi have en børnehave? Nej, hvis vi vinder igen, så skal vi have to wins i streg. Ja, ja. Nej, hvis vi vinder igen, så skal den. Hvis vi vinder der game, så skal det være vinder to games i streg med fans og lille bror. 2 hours later. Eller det vil sige næste game. Nej, der er to. Der er tre. Er der tre? Nå. Ja. Nice. Kom så, Max! Nice, drenge. Let's go. Hvem? 2 ind til streg. Ah, Max 0! Jeg har også 8. Vi er altid bare 8. Undtagen Max. Ej, det er selvfølgelig også ærgerligt, Max. Max, hvad har du at sige til det? Hallo, Vitus, det der, det er okay. 8 plus 8.